Ja, det var så den jingle. Og den skulle jo gerne indikere, at vi skulle være klar til aftens program, som starter nu her kl. 20.15, som er FBU's TV-bingo. Men for at... ja, vi er klar. Du lyder da i hvert fald meget klar. Ja, jeg og jeg er også klar, men Mogens, der er jo mange andre, der er med. Skal vi ikke lige tage en runde der? Ja, det er jo det. Vi er jo ikke enige om at lave... Altså, hvis I sidder hjemme foran skærmen og tror, at vi to alene laver hele den her, så tror I meget fejl, for vi er faktisk utrolig mange mennesker, der er samlet her for at overhovedet kan lave sådan en udsendelse. Ja, men skal vi ikke starte fra en ende? Så tager vi sådan hele turen og hører, om alle er klar. Det er Erik, og jeg hedder Mogens. Ja. Ja. Så kigger vi sådan lidt... Skal vi kigge lidt på vores kamerafolk og se, om de er klar? Se, om de er klar. Ja. Ja. Se, der står to af vores fotografer. Det er Hofni, og det er Ip. Og de er klar, kan vi se. Og hvis så I kigger sådan lidt op, ja, lad os køre en lille tur med kameraet der. Ja, så kan I se et vindue. Og op bag ved det vindue, der sidder faktisk hele vores teknikhold. Og det kunne egentlig være meget rart at vide. Ja, se, vi kan da se hænder. Vi skal lige høre vores afvikler, Sten Ole. Er du klar? Vi er klar. Og det var så med vores producer. Ja. Hvad med vores lyd? Dame, er okay. Hun? Og du er også klar. Hvad med så de to sidste? Er de også? Ja, de er. Yeah! Ja, det er bare i orden. Og det betyder jo så, at hele teknikholdet er klar. Men der er mange flere mennesker her i studiet. Blandt andet et stort og veloplagt publikum. Gav videre, om vores publikum er klar. Lad os prøve at se. Jamen sandt. Ordentlig aflæggeplads. Dette er delvist et offer på sikkerhedens bål, da den standardmonterede højre airbag jo naturligt nok optager en del plads. Men andre steder i bilen er der plads nok til at lave regulære og tilpas dybe aflæggerum. Men så er alt det negative faktisk også sagt. Den Punto bliver man simpelthen mere og mere glad for hver dag, der går. Lille og handy, og samtidig stor og rummelig. Taler i rosende vendinger, det er præcis øjeblik. Hjertelig tillykke. Du kan nu vælge mellem fem store Joker-gevinster. Gevinst nummer 1. En 27 liters mikroovn, en frityrekoger, en dobbelt kaffemaskine med termokander, en pålægsmaskine i metal, samt en elektronisk brødrister. Gør køkkenarbejdet til en leg. Krups-produkter for 7.000 kroner. Gevinst nummer 2. Her er ovnen, der kan det hele. Elektronisk mikroovn, varmluftovn samt grill. Tre funktioner i én ovn. Oven i handlen får du en kaffepresso, maskinen, der laver både espresso og almindelig kaffe. Begge dele fra Krups. Samlet værdi 7.000 kroner. Gevinst nummer 3. For de tv-glade er der her et 20-tommer Sanyo farve-tv med fjernbetjening, samt en Sanyo videobåndoptager også med fjernbetjening. Samlet værdi 7.500 kroner. Gevinst nummer 4. Nye modulia-køkken eller badeværelseselementer. Gavekortet lyder på 10.000 kroner. Kærsgaard Køkkener i Nørre Sundby er parate med personlig service. Gevinst nummer 5. Eller hvad med to nye bødkercykler fra Vestbyens Cykelhandel? For eksempel herre og dame, vel selv farve og størrelse, værdi 8.000 kroner.